Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vi har i dag om Surat al-Ikhlas, og det er en sura, som måske er det den allerførste sura, vi alle sammen har lært. Det er en sura, som vi kender rigtig godt. Den er rigtig nem at recitere, den er nem at læse, den har nogle blide bogstaver, så selve lyden af den og ordlyden af den er meget nem at memorere. Men det er en sura, som vægter rigtig, rigtig meget. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har sagt, at surat al-Ikhlas, den opvejer en tredjedel af Koran. Det vil sige, dens belønning, når man læser den, så svarer det til en tredjedel af Koran. Det er som at dele Koran i tre dele, og så er det som om du har læst en tredjedel af Koran. Og det, der menes med det, er faktisk, at hele Koran, hvis man undersøger alle kapitlerne i Koran, så er de opdelt i tre områder. Det ene område handler om Allah subhanahu wa ta'ala. Hvem er Allah? Hvad er hans navne? Hvad er hans attributter? Hvordan er han? Hvordan kan vi lære ham at kende og elske ham og få brug for ham? Det er den ene del. Den anden del handler om, hvad der er halal og haram, hvad man må og hvad man ikke må. Alle love og regler. Det er den anden del af Koran. Og den tredje del af Koran, den handler om historier fra profeterne, som vi skal lære af. Tidligere profeter eller andre folk og prøvelser, som de har været igennem, som vi kan lære af. Så tre dele. Historierne, som vi skal lære af, reglerne, hvad der er halal og haram, og så viden om Allah subhanahu wa ta'ala. Så de tre dele, den del, der handler om Allah subhanahu wa ta'ala, alt det, vi skal vide om ham, det er samlet i Surat al-Ikhlas. Og derfor så siger man, at den svarer til en tredjedel af Koran. Så det er en mægtig sura. Det er også en sura, vi også læser hver morgen og aften. Og man skal læse i forlængelse af hver salat, ligesom vi har snakket om tidligere. Vi læser Surat Muawwidatayn, Surat al-Falaq og Surat al-Nas. Så Surat al-Ikhlas, også en sura, vi skal læse, som skal være en del af vores daglige recitation, når vi står op, når vi skal sove, når det er morgen, når det er aften og efter hver salat. Så en mægtig, mægtig sura, så lad os snakke om, hvad handler den om. Den første ayah starter med, Qul huwa Allahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala siger til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, efter at Quraysh begyndte at spørge, hvem er Allah? Hvem er den her Allah, vi skal tilbede? Fordi de tilbad statuer. De troede, at Gud det var noget, man skulle bede til i form af en eller anden statue, der var lavet af guld eller sølv eller et eller andet. Så hvordan er Allah? Så Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte den her sura ned til profeten sallallahu alaihi wasallam, der forklarer, hvem Allah subhanahu wa ta'ala er. Allah subhanahu wa ta'ala er ikke begrænset i at skulle være nede i den her begrænsede verden. Han er den, der har skabt alt det her. Så først og fremmest så siger Allah subhanahu wa ta'ala i den her sura, Qul, sig, huwa Allahu ahad. Han er Allah en. Så det vi får at vide her først og fremmest, som er den vigtigste del af vores aqida, det er tawhid. Tawhid betyder enheden af Allah subhanahu wa ta'ala. At vi tror på, som muslimer, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er en. Og han er den eneste. Han er den eneste, der har alle de evner, som han har. Der er ingen andre, der har det. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han er en. Qul huwa Allahu ahad. Og derfor så får vi virkelig en forståelse for, hvem er den her Allah, som vi tilbeder. Han er en, han er ahad. Han har ikke brug for andre. Der er ikke andre ved siden af ham. Han er den eneste skaber. Han er den, der har skabt hele universet. Al-Khaliq. Han er den eneste, der al-Musawwir, som har formet alt det her. Han er al-Badi', han er den, der har skabt ting ud af ingenting. Han er den eneste. Okay? Så første ayah, når I læser den her surah, så tænk og reflekter over, at den Allah, jeg beder til, som jeg spørger til om, han er en, der er kun en Allah. Qul huwa Allahu ahad. Den næste ayah, det er, Allah subhanahu wa ta'ala forklarer endnu mere, udover at han er den eneste, så siger han, Allahu samad. Allah, han er den uafhængige. Og ordet samad er en af Allahs navne, som er et rigtig, rigtig smukt navn, som faktisk, ordet uafhængig er ikke nok. Fordi det er ikke nok at sige, at han er uafhængig. Ordet samad betyder, at han er uafhængig, samtidig med, at alt andet, hvad der er skabt, er afhængig af ham. Vi har brug for ham. Vi har brug for oxygen for at kunne trække vejret.
Vi har brug for vand for at kunne leve. Vi har brug for, at der er en bestemt balance i den her verden, så vi ikke flyver, så der er det her magnetiske kraft. Vi har brug for alt. Der er behov for lys, så planterne kan vokse. Der er brug for vand, så afgrøderne. Alt, hvad der er af skabelse, fra små, små bakterier til store skabelser, til hele universet, solen og systemet. Alt er afhængig af ham, den eneste. Han er ikke afhængig af nogen, han har ikke brug for nogen, men alle os, vi er afhængige af ham. Så når vi læser Qul huwallahu ahad, så husker vi, Allah han er en, og så husker vi også Allahu samad. Vi har brug for Allah. Jeg har brug for Allah, fordi jeg er afhængig af ham. Jeg kan ikke være her uden Allah. Okay? Så Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Og så forklarer han endnu mere om sig selv og siger, Lam yalid wa lam yulad. Fordi når vi ser på den her verden, så er der ikke noget, der er kommet ud af ingenting. Du har en mor og far, og de har været årsagen til, at du blev til. Og hvis vi ser på en plante, så har der været en frø, der er blevet plantet, og så er den vokset. Så der er hele tiden en årsag bag. Og vi bliver hele tiden ved med at sige, at hvis der er noget, så er der noget bag. Undtagen Allah. Allah han er en. Ingen er ligesom ham. Og ingen, han er uafhængig. Ikke ligesom os, vi er afhængige af at have haft en mor og far, der har taget sig af os før vi... Nej, Allah subhanahu wa ta'ala, han er uafhængig, og alt andet på jorden er afhængig af ham. Lam yalid wa lam yulad. Han har aldrig haft afkom, og han blev heller ikke selv født. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har ikke en mor eller far, og han har hverken en datter eller en søn. Nogle kuffar plejede at sige, at englene var hans børn, og så videre, så videre. Hasha lillah, Allah subhanahu wa ta'ala har ikke brug for noget som helst, selvom han har det her mægtige kongerige med engle, som er i milliardvis. Så der er flere engle, end der er stjerner i universet. Vi kan slet ikke, kapere, hvor mange engle der er. Så det er ikke fordi, at Allah subhanahu wa ta'ala har brug for dem. Det er bare fordi, han er mægtig, og han kan gøre, hvad han vil. Og han har valgt at skabe alle de her engle. Fordi han er i stand til det. Fordi hans kongerige er så mægtigt, at vi slet ikke kan forestille os det. Han er den, der kan give og give og give og give, uden at noget af det, han har, bliver mindre. Så du kan bare spørge. Vi andre, hvis vi har brug for noget fra en anden person, så bliver vi lidt generet over at spørge, fordi vi tager noget fra nogen. Men sådan er det ikke med Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kan give og give og give og give, og han elsker at give. Så derfor skal vi henvende os til ham, vi skal bede til ham, fordi vi er afhængige af ham, vi har brug for ham, men han er ikke afhængig, han har ikke brug for nogen. Han er den uafhængige, lam yalid wa lam yulad, han har aldrig haft afkom, og han er ikke selv blevet skabt af noget, men han er skaberen. Han er evigt eksisterende. Og så det sidste her, det sidste vers. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Og ingen er hans lige. Så han har ikke haft en mor og far, og han har ikke brug for børn, og der er heller ikke noget i universet, der er ligesom ham. Han er den højeste, den eneste, den uafhængige. Okay? Så den her sura giver os ro, når vi læser den, fordi vi ved, jamen den Gud, jeg beder til, den Allah, jeg beder til, han er den højeste, den største, den mægtigste, den mest uafhængige, og samtidig den, som jeg har så meget brug for, fordi jeg er afhængig. Jeg kan ikke klare mig en dag uden luft, så dør jeg. Jeg har brug for vand, jeg har brug for mad, og Allah subhanahu wa ta'ala har skabt hele den her verden og designet den, så vi kan være i den og have et liv og anerkende Allah subhanahu wa ta'ala og sige, ja, der er en skaber, og bede til ham, og så inshallah, det vil vi blive belønnet stort for Yawm al-Qiyamah, hvor hvis vi tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, og anerkender, ja, Allah subhanahu wa ta'ala, du er min Allah, der er ingen andre ligesom dig, ingen er din lige, og vi gør gode gerninger, så får vi Jannah. Inshallah. Og så vil jeg lige sige her til slut, at surat al-Ikhlas, der var en sahabi det er en af profetens nære venner, en af hans venner, nogen der har været sammen med ham, levet i hans tid, det er en sahabi. Han plejede at recitere surat al-Ikhlas i sin salat, og han var en imam i en masjid, et sted lidt langt væk,
Og hver gang han lavede salat, når han bad fajr, når han bad maghrib, når han bad isha med hans folk, så reciterede han surat al-Ikhlas. Han bad ikhlas i første raka og i anden raka, og i dhuhr eller asr og maghrib, eller maghrib og isha, fordi det var bønner, man bærer højt. Så reciterede han igen surat al-Ikhlas. Og så blev sahaba, eller de andre muslimer, der bag ham, de sagde til ham, kan du ikke andet Koran? Kan du ikke læse nogle andre surah i Koran? Vi vil gerne høre noget andet Koran. Så sagde han, ja, det kan jeg godt, men jeg læser kun surat al-Ikhlas. Og så gik de over til profeten og sagde, vi forstår ikke, hvorfor han kun læser surat al-Ikhlas, fordi vi vil gerne også høre noget andet Koran. Så Rasulullah sallallahu alaihi wasallam spurgte ham, hvorfor læser du kun surat al-Ikhlas? Og så sagde han, fordi med surat al-Ikhlas, så har jeg, den forklarer mig, hvem min Gud er. Surat al-Ikhlas fortæller mig, hvem er min Rabb, hvem er min Allah. Når jeg læser den, så ved jeg, hvem Allah. Så han elskede den her surah så meget, han simpelthen ikke kunne lade være med at bede med andet end den, fordi han virkelig reflekterede over hvert vers. Og profeten sagde til ham, på grund af din kærlighed til den her surah, så kommer du i Jannah. Så prøv, når I læser surat al-Ikhlas, selvom det er en rigtig, rigtig nem surah, så tænk over den. Tænk over, hvad er det, Allah subhanahu wa ta'ala siger, når han siger, Qul huwa Allahu ahad. Han er en, ingen andre. Han er den eneste, det er ham, jeg henvender mig til, og han er samad. Han er den uafhængige, og jeg har brug for ham. Han har ingen afkom, eller altså ikke selv blevet født. Walam yakul lahu kufuwan ahad, og ingen er ligesom ham.